Jeg føler mig helt klart kreativ, når jeg arbejder i dramastudiet. Det er ligesom at lave videoer faktisk. Det er meget sjovt. Der er så mange ting, man kan lave. Jeg synes, det er rigtig nemt at bruge dramastudier, og det er sjovt, og man bliver rigtig kreativ af det. Vi får lov til at leve os mere ind i vores karakterer, vi laver derinde. Det giver rigtig gode muligheder til at lære på en ny måde. Hej, mit navn er Tore. Velkommen til Dramastudio. Yes! Dramastudio er et kreativt, kollaborativt værktøj, der tillader eleverne hurtigt og nemt at skabe flotte, 3D-animerede fortællinger sammen. I et dramastudio skaber man fortællinger i form af teater. Det har vi valgt, fordi de indbyggede begrænsninger i den her fortælleform gør det nemmere og hurtigere at lave færdige produkter. De lærere, der har prøvet værktøjet, har oplevet, at når først eleverne har lært at bruge dramastudio, så kan de lave færdige visuelle produktioner lige så hurtigt, som de kan skrive deres fortællinger med blyant på papir. Med den vigtige forskel, at de, der normalt ikke skriver med blyant på papir, de også producerer i dramastudio. Lige nu bruger vi til dansk i Skammerens Datter, og så har vi brugt det i historie, da de havde om Columbus og opdagelsesrejsende. Og de brugte det også med, skal jeg lige huske, hvad det hedder, demokrati. Man glemmer lidt, man er i skole. Teatret indbyder, ligesom leg, til at vi accepterer ting, der ikke er virkelige og realistiske. Når man leger og siger, at en pind er et sværd, så bliver den til et sværd. I teatret fungerer det på samme måde. For dramastudio betyder det, at vi kan tilbyde en ramme, hvor en færdig og overbevisende produktion ikke behøver at tage mange minutter at lave. Forskningsprojektet Sæt skolen i spil har med al tydelighed vist, hvilken positiv effekt det kan have at tage spil og leg ind i klasserummet. Det er både fagligt, socialt, relationelt og i forhold til trivsel. Og det er på tværs af både køn og alder. Det har også vist os, hvad for nogle krav, der stilles til de spil, de produkter, som lærerne bruger som omdrejningspunkt i undervisningen. For det første skal det være nemt at didaktisere. Lærerne skal med det samme kunne se og gennemskue, hvad de faglige og sociale potentialer er i den leg, spil, det produkt, man tager ind i klassen. For det andet skal det være nemt og hurtigt at gå til. Det er både for lærerne i forberedelsen, men det er også for eleverne i undervisningen. Der må ikke gå alt for meget spildtid med at lære et nyt produkt at kende. Og endelig skal det være teknisk nemt at afvikle. Det er vigtigt, at spillet, produktet, kan afvikles på de maskiner og på de netværk, som skolen allerede har til rådighed. På grund af sin alsidige natur kan dramastudio anvendes til mange forskellige faglige aktiviteter. Noget af det, vi har set lærere bruge det til indtil videre, er præsentationsværktøjer. For eksempel ved en lærer sine elever konstruere regnehistorier i dramastudio. Rolleskift og samarbejde, hvor eleverne skiftes til at have ansvar for forskellige dele af en produktion. Kommunikation, hvor eleverne er afskåret fra forskellige dele af produktionen og bliver nødt til at snakke sammen for at få det færdige produkt færdigt. Virkemidler, hvor eleverne arbejder med opbygning af en scene og lys og lyd og hvad det gør ved en historie. Social træning, hvor nogle elever har simuleret et besøg hos nogle kammerater for at øve sig på, hvad er det, man kan sige og ikke kan sige i hvad for nogle situationer. Konfliktløsning, hvor nogle lærere har haft deres elever til at skrive nedtrapninger af konflikter, som enten lærerne eller eleverne selv har skrevet forinden. Genfortolkning, hvor eleverne genfortolker et værk fra et andet medie i et dramastudio og viser det for dels deres klassekammerater, deres lærere og deres forældre. Ud over de her eksempler og mange andre anvendelser, så kan dramastudio også bruges til forberedelse af live-teater. Her kan eleverne komme til at prøve kræfter med de forskellige dele af en teaterproduktion. Forskellige tilgange og idéer kan afprøves nemt og hurtigt, inden man lægger sig fast på den endelige løsning. Alle kan være med til at skrive historie. Du kan også prøve det i dag. Du kan gå ind på dramastudio.dk, logge ind med Unilogin, og så får du gratis adgang til at lave et manuskript og en scene. Vi ses!